Velkommen til Gymnasiekemi, en kanal, der laver videoer om kemi til gymnasiet. Genialt navn. Mit navn er Jonas, og det er mig, der laver videoerne. Det var noget, jeg begyndte på, da jeg arbejdede som gymnasielærer. Nu arbejder jeg som Ph.D. på Københavns Universitet, hvor jeg forsker i kemiundervisning i gymnasiet. Kanalen her den har en tilhørende hjemmeside, og de to ting er opbygget ret ens. Der ligger primært videoer, som er niveauinddelt efter kemi på C, B og A-niveau, samt nogle forsøgsvideoer og nogle andre småsager. C-niveau-videoerne de er bygget op som en lang undervisningsrække, hvor det jeg for eksempel gennemgår video nummer 3, det forudsættes for video nummer 4. Men hver video fokuserer også på sit eget tema, og selvom rækkefølgen ikke er tilfældig, så kan man også godt se det i andre rækkefølger end den jeg har lavet. Til C-niveau-videoerne der kan man også hente et gratis notehæfte, de powerpoint jeg bruger, samt løse nogle små opgaver der ligger til hver video. På B-niveau og A-niveau er det en lille smule anderledes, da jeg i stedet for at lave en lang række af videoer, har opdelt dem i mindre emner, som så har en intern rækkefølge. Nogle af de temaer, der dækkes, det er kun til B-niveau, nogle er kun til A-niveau, men langt de fleste er nogle, der starter på B-niveau, og så lige så stille går over i A-niveau kemi. Her kan du ligesom C-niveau-videoerne også hente en notesbog til B-niveau, og der er powerpoints også til både B-niveau og A-niveau-videoer. På hjemmesiden kan man også se en samlet oversigt over de spil og quizzer, jeg har lavet, links til andre gode kemisider, og der er også noget kontaktinformation, hvor man kan skrive til mig. Alle videoer og alt materiale på både hjemmeside og kanal er lagt under Creative Commons licens, så det vil sige, at der ikke bliver tjent penge på det, der er ikke nogen reklamer, og alle kan bruge det lige så tosset de vil, så længe man overholder de samme regler, altså ikke tjener penge på det. A-niveau-videoerne er øvrigt støttet af Novo Nordisk Fonden, og også stærkt hjulpet af, at jeg har en redaktør til at sidde og hjælpe mig med det. Det er Kåre, som er en af mine gode venner, og også kemi-gymnasielærer selv. Så jeg håber her er noget, du kan bruge. Noget, som måske gør dig mere fascineret af kemi, end du er i forvejen. Noget, som gør, at du forstår kemi dybere. Under alle omstændigheder, så må du endelig bare skrive til mig, hvis der er et eller andet, du gerne vil sige. Og ellers vil jeg bare ønske god vind med kemien.